Hej. Det jeg vil sige nu, det siger jeg faktisk helt nøgen. Det kan man ikke se, fordi der er censur på. Så jeg har sådan måttet skære det op, sådan hertil. Og det er jo fordi, at der sidder nogen og siger, at man må ikke dele nøgenhed. I alt det, hvad kan man sige, ufuldkommenhed, autenticitet. Hvorfor siger jeg det her? Det siger jeg, fordi jeg egentlig gerne vil tale om kunst. At give udtryk for noget, at fortælle en historie, at overleve som kunstner, eller historiefortæller, eller udtryksmester, eller et eller andet. Ordet kunst er jo et meget udvandet ord. Man er hårkunstner, man er chokoladekunstner, man er tøjkunstner, man er fodboldkunstner. Det er blevet sådan et ord, som jeg ikke synes, jeg kan bruge til noget, fordi hvis jeg gør det, jeg bruger det, men hvis jeg ligesom siger, at det definerer mig, så bliver det meget fattigt for mig. Jeg har malet og udtrykket mig, formet og fortalt historier og sunget og udtrykket mig hele mit liv. Lige fra jeg kunne gå og tale. Det var sådan, at mine forældre, de lavede et lille rum til mig i kælderen, hvor jeg kunne sidde og arbejde med min kunst. Det vil sige, at jeg var et sted, hvor jeg skulle udvikle mig og lære at udtrykke mig igennem det at tegne og male, forme og lave ord og musik og alle de her ting her. Nej, jeg har ikke gået på akademiet, og det kunne da været meget godt. Der får man nogle gode kontakter. Men det gør der jo ikke nødvendigvis til autentisk kunstner eller autentisk historiefortæller. Jeg har en kæphest, og nogle hader mig for den. Nogle synes, det er fedt. Men jeg har en kæphest med, at dem, som siger, nu vil jeg male. Jeg er måske endda færdig med mit arbejdsliv. Jeg er de her 67 år, eller hvor meget jeg er. Nu vil jeg i gang med at male, og nu går jeg på aftenskole. Det er simpelthen bare så fedt. Altså virkelig. Det, som jeg har svært ved, det er, at når man er i den proces, at nu skal man i gang med at prøve det her og realisere det her, så alt det, man laver, der er egentlig med til, at man øver sig til at kunne udtrykke sig, det skal man udstille. Alt skal udstilles i dag. Kan du lave en blomst på et lærred eller et eller andet, hvor du har malet efter et postkort, så skal du udstille, og så bliver du sat sammen med alle andre kunstnere i måske et galleri. Jeg er selv, det sker også for mig. Jeg er selv en del af det. Så det er ikke noget med, at jeg anfægter nogen specielt. Jeg er nødt til at skille de her to segmenter ad. Det at få lov til at udtrykke dig i din kunst, dygtiggøre dig, spare med andre kunstnere. Men det nytter altså ikke noget at tage posen og fylde det hele i med dem, som er ved at øve sig på at lære at tegne og sætte farver sammen og sådan noget. Det er to meget, meget forskellige ting. Det er en historie for vedkommende, der gør det med, at de er ved at udvikle sig til noget, og det er der stor respekt for. Men vi bliver nødt til at forstå, at autenticiteten, det er at finde din egen vej, dit eget udtryk, og det er der, jeg personligt, jeg kan kun sige for egen regning, det er der, det for mig, kunsten kommer ind. Jeg har arbejdet så mange år på at få mit udtryk, på at dygtiggøre mig. Jeg har malet alle kunstarter for at finde ud af, hvor ligger min styrke. Og jeg kan sagtens gå lidt frem og tilbage, men jeg har hele tiden min streg, hele tiden min signatur med mig. Jeg møder ofte specielt kvinder, der siger, ja, nu har jeg fundet ud af, at blomster, det er noget, der sælger godt. Eller nu har jeg fundet ud af, at blommer og pærer, hvis jeg maler dem, og lige sætter en blå streg på, så sælger det bare rigtig godt. Jamen, det er også super fint. Det hører bare ikke til det at udtrykke sig, og det at have et budskab, og det at have en autenticitet, og det at have noget at komme ud med. Hvis ikke jeg havde haft min kunst i dag, så havde jeg ikke siddet her. For mig er det så vigtigt. Der går ikke en dag, der går ikke en time, uden jeg tænker på udtryk, og hvad jeg kan gøre, hvad jeg kan fortælle. Også fordi jeg har 10.000 forskellige motorveje op i mit hoved. Og ja, det driver mig også måske lidt. Men kære dejlige kunstnere derude, I er så dygtige. Og jeg har så meget respekt for, hold da op, hvor er det bare rart at have nogen at se op til. Det elsker jeg. Men jeg har også brug og behov for
og vise, at jeg godt vil have respekt for det, jeg laver, og den vej, jeg er nået. Jeg har arbejdet hele mit liv, hele mit fucking 56 år i liv på det her. Så jeg vil bare sige tak, fordi I lyttede til mig, og så mig, som jeg er. Og vi ses derude. Og klø på alle sammen. Ha' det godt.